Jamen, jeg startede med at prøve at sidde og lave de her underlige house-agtige beats, da jeg var 13 på min computer. Endte jeg med bagefter det. Jeg prøvede sådan at sidde og lave musik på min computer, fordi jeg ville godt lave noget musik, men jeg vidste ikke rigtig, hvordan man gjorde det. Jeg åbnede bare Ableton, og så prøvede jeg sådan at få fuck lidt rundt. I 2011, så blev jeg sådan helt vild med dubstep, og så besluttede jeg mig for sådan, at vi lavede det. Så prøvede jeg at lave sådan noget efterlignings Rusko, som jeg selv havde totalt optur over at sidde og lave, da jeg gik i 1.G. Jeg nåede at lave sådan et remix af en eller anden Rick Ross sang, hvor det bare var sådan den der Rick Ross, det var sådan en eller anden a cappella fra det, og så satte jeg bare de der åndssvage warble-ups på. Og så det havde jeg sådan rimelig meget optur over. To af mine venner i klassen havde også, så vi gik bare braget det. Jeg har altid lyttet til virkelig meget rap. Siden jeg var helt lille, kan jeg huske, at det altid har appelleret rigtig meget til mig. Og jeg ved egentlig ikke hvorfor. Der er ikke rigtig sådan nogen af mine forældre, der har lyttet til rap. Nogen af min familie, nogen omkring mig. Det har mest bare været sådan... Jeg har bare altid haft sådan en internetforbindelse, så hver gang jeg faldet over noget rap, har jeg bare altid synes, det lød godt. Så endte jeg bare med at sidde og lave de her rap beats, efter sådan jeg hørte nogle Lex Luger beats første gang. Fordi han virkede som sådan... Han var den første producer til at lave ting, uden at have sådan en million kroners udstyr rundt omkring sig. Fordi før det, så man altså sådan en video af Timbaland, som sad i sådan et kæmpe dyrt pladestudie med sådan fire keyboards. Og når du bare er en eller anden sådan lille knæk, som bare har en MacBook, så virker det sygt intimiderende. Og så må man sådan, at det kan jeg alligevel ikke, fordi jeg ikke har det der grej. Så lige pludselig så jeg en video af Lex Luger, som sådan i mine øjne lavede de fedeste rap beats nogensinde. Sidde og lave et beat på sådan en lille bitte smadret bærbar, som var sådan, sådan en til 3.000. Det var sådan en helt smadret Windows-computer, og sad og lavede sådan en banger beat, og så sådan, okay, nu er der ikke nogen undskyldninger længere. så prøvede jeg bare hele tiden at lave sådan beats i den stil, og det er jo stadigvæk den type beats, som sådan den bølge, han startede, som er de største lige for tiden. De her beats endte jeg så med at lave nogle meget grinerende sange med nogle af mine venner fra gymnasiet, sådan efter skole en eller anden tilfældig fredag, hvor vi lavede sådan en eller anden lortesang, der hed Penge. Så føler jeg lidt, at både beatsene og lyrikken, der kom på mine beats, kun blev bedre og bedre. Jeg endte med at lave Young Co. med min ven Elias, som var et sygt fedt og grineren projekt, som lidt var sådan springbrættet for, at vi begge to kunne sådan tage det lidt mere alvorligt og lave musik. Fordi at vi ligesom sådan... Vi var begge to meget ambitiøse omkring det, men når man ikke er i stand til at lave noget, der lyder godt, så er det ikke fedt at sige til andre, at man er ambitiøs, eller have den der følelse. Så er det sådan meget sjovere, ligesom, at det kan godt være, at det ikke lyder professionelt, men i det mindste, så lyder det grineren og unikt. Så sådan, efter at have lavet det i lang nok tid, så fik jeg ligesom bare øvet mig sygt meget på at lave det, og så endte jeg så med at sådan hook op med alle mulige større folk i rapbranchen herhjemme. Blandt andet sådan Baby Bino, Lille Hawaii, Louis Valuta, Johnson og mange flere andre, som jeg har været i studiet med. Og nu så arbejder jeg stadigvæk på min egen EP, som bliver rigtig god. Det, der ligesom gjorde udslaget for, at jeg besluttede mig for sådan kun at lave musik, det var... Jeg kan tydeligt huske den følelse, jeg havde. Det var faktisk sjovt nok tilbage der i 2.G, da vi lavede det der Penge, som sådan egentlig var en ret wack sang. Men altså, man skal jo starte et sted, ikke? Jeg kan bare huske den følelse, da jeg kom hjem, sådan efter vi havde siddet der i det der lille soveværelse og indspillet på en lortemikrofon.
den der følelse af at have skabt noget, og sådan, og have haft det så sjovt med at sidde og lave det. Det føltes virkelig som om, at det er sådan det, jeg allerhelst vil lave. Og jeg har været til så mange koncerter, og set så mange DJ's, og stået på alle mulige dansegulv i London, og bare stået og haft totalt optur over en eller anden DJ eller producer, og bare været sådan fuldstændig forbløffet over, at der er nogen, der har sådan kunne... At der ligesom er nogen, der bare har lavet det. Sådan, at det ligesom er kommet sådan fra en eller anden idé op i hovedet, og så ud igennem nogle fingerspidser, og så ud igennem kæmpe anlæg, som man står og bare sådan får den der følelse af sådan kæmpe stort PA, der bare spiller det mest perfekte stykke klubmusik nogensinde. Sådan, alle sådan nogle følelser har virkelig været sygt motiverende for mig. På et eller andet tidspunkt i et senere liv, så har jeg også tænkt mig at gå meget mere all in på at lave elektronisk musik. Lige nu så synes jeg bare, det er så sjovt at lave rap, så nu får vi se, om jeg overhovedet kan komme over til at lave den. Jeg startede med sådan helst, at vi lavede elektronisk musik. Så lavede jeg bare rap som sådan en fucking joke. Nu synes jeg jo ikke, det er en joke. Nu elsker jeg jo sådan at lave det, men det bliver meget sjovt at se, om jeg nogensinde får lov til at lave det, som jeg startede med at drømme om at lave. Jeg søger ikke inspiration. Jeg tænker aldrig rigtigt på inspiration, som om jeg skal blive inspireret af et eller andet. Fordi når jeg sætter mig ned og laver musik, så kommer det som regel sådan... Det er der allerede et eller andet sted fra. Men jeg bliver inspireret af sådan, hvad jeg går og lytter til. Og det musik, jeg lytter til, det opsøger jeg sådan... Ja, altså, igennem alle mulige forskellige kanaler. Jeg er rigtig glad for at lytte til sådan... Rigtig glad for at lytte til sådan UK-based musik. Sådan, selvom den scene er lidt død nu, så er der stadigvæk lidt, der har overlevet efter den, som jeg stadig lytter rigtig meget til. Og rap, så synes jeg, at sådan hele den æra af sådan Atlanta rap musik, som der har været mellem 2007 og 2012, bare sådan, jeg finder stadigvæk nye sange fra den periode, som jeg sådan kan få kæmpe optur over. Så sådan, jeg føler virkelig både producerne og sådan og rapperne bare havde fat i sådan den helt lange ende der. Det var sådan lige for underligt til at blive sådan 100% kommercielt. Og det var sådan så for internt til, at det blev større end sådan uden for Atlanta, men det var stadigvæk stort der, og beatsene var bare sådan, de bangede for hårdt. Så følger jeg mange af mine yndlingsproducere. Jeg er kæmpe fan af Southside og Lex Luger stadigvæk, selvom han ikke rigtig laver en skid længere. Så følger jeg dem, ser hvad de udgiver, og bare holder mig sådan opdateret omkring, hvad der rykker sig rundt omkring. Men ikke som sådan en måde, hvor jeg skal efterligne nogen. Det er bare, når jeg finder nogen ved stil, jeg fucker med, så fucker jeg med dem permanent, og så følger jeg hele tiden med i, hvad de går og laver. Altså som regel, hvis jeg hører et eller andet, som giver mig lyst til at skabe noget, så har jeg den der forvandling allerede sket op i hovedet. Det er ligesom, at jeg hører en eller anden sådan teknik, nogen har gjort noget på, så tænker jeg, shit, det kan jeg også bruge i et rap beat. Det er sådan hele min sådan inspiration for at lave beats til at starte med. Eller det, jeg følte, jeg kunne gøre unikt med at lave beats, det var altid, at jeg lyttede til sådan meget mere end kun hiphop. Og så vi altid prøver at bruge mange af de sådan produktionsteknikker, man bruger i andre genrer, især i elektronisk musik, til at lave beats. Så det var altid sådan, hvis jeg hørte nogen bruge en eller anden type grineren lyd, eller bruge en eller anden synth-metode, eller sådan bruge en anden slags trommerytme, så tænkte jeg, hey, det her kan man også bare lige sætte ind i et beat. Så som regel, så kommer det altid fra sådan at finde nogle, hvad kan man sige, at skabe nogle kontraster, og tage et eller andet et sted fra og sætte det ind i en anden verden, i den der hip-hop-verden. Så jeg tror lidt, at sådan, måden, jeg sådan omformer et stykke inspiration til noget konkret på, det er bare sådan, ja, det er sådan det her med, at man stjæler, ikke hele nummeret fra en anden, men man stjæler sådan den gode idé og sætter den i en ny kontekst. Det føler jeg i hvert fald nogle af de dygtigste kunstnere generelt gør.
kigger på sådan en som Jay Diller, som har været en kæmpe legende til at sample ting, som jo egentlig bare trykker play på nogle andres musik og bare stiller nogle trommer på det, men altså det har jo gjort sindssyge ting for hele musikken generelt. Til lige at runde den her af, kunne vi godt tænke os lige at få sætte tre ord på Lille Høg-projektet. Mm. Hvilke tre ord skal det så være? Det skal være sjovt og originalt. Og nostalgisk, vil jeg helt klart sige.